Velkommen til en tur rundt i Danmark og til en anmeldelse af det måske mest interessante timelapse-kamera på markedet. Mit navn det er Kasper Rolsted. Jeg er timelapse-fotograf her fra Danmark. Hvis ikke du kender mig allerede, så kan jeg jo kort nævne, at jeg har arbejdet med timelapse-optagelser de seneste 7 år på fuld tid. Og jeg laver alle typer af timelapse-optagelser. Det er lige fra de helt korte, over nogle få minutter, til de rigtig lange, over flere måneder eller år. Jeg laver timelapse-optagelser fra luften med drone, og jeg laver timelapse-optagelser fra mit filmstudie. Og endelig så benytter jeg et stort mobilt green screen studie og en lang række visual effects til at lave nogle helt specielle timelapse optagelser. Jeg er taget på tur rundt i Danmark med min campervan for at lave en række timelapse optagelser af de smukke danske landskaber. Med mig på denne tur har jeg timelapse-kameraet Traki 3 Pro Plus, som det franske firma Enlabs har været så venlig at låne mig for en test og anmeldelse. Alle de timelapse-optagelser, som du vil se i denne video, er lavet med dette timelapse-kamera, og efterfølgende redigeret på den webbaserede platform MyTaiki, også fra Enlabs. Du kan få Traki 3 Pro Plus som en selvstændig enhed, eller du kan vælge at få den som en del af en pakke, som er den version, jeg har her. Med denne version så får du ikke blot et timelapse kamera, men du får også en praktisk transportkasse og en lang række tilbehør, som er særdeles nyttige, hvis du ønsker at lave timelapse optagelser over lang tid. Hvis du blot ønsker at lave timelapse optagelser over nogle få timer, jamen så vil den selvstændige enhed være en ganske fin løsning. Men lad os nu tage et nærmere kig på, hvad der er i denne kasse. Udstyr til en nem og sikker opsætning af timelapse-systemer til optagelse over lang tid er næsten lige så vigtigt som selve kameraet. Her har Enlabs udviklet en ganske god løsning, som leveres i denne stødsikre og vandtætte transportkasse. Løsningen sikrer en nem transport til opsætningsstedet og gør opsætningen let, når alt det nødvendige udstyr er i kassen. Først og fremmest så er der selvfølgelig selve timelapse-kameraet. Timelapse-kameraet leveres med 2 hætter for at beskytte linserne mod støv og ridser, når timelapse-kameraet ikke optager. Herunder så er der en quick start guide, som kan hjælpe dig med at indstille timelapse-kameraet og lave de første timelapse-optagelser. Her er også lidt information om denne pakke og om hvordan du bruger alt tilbehøret. Og så er der en klud til rengøring af linserne. På den anden side så er der et micro SD-kort og en adapter til at overføre billederne til din computer. Her er også et vatterpas, så du kan sikre, at timelapse-kameraet er i niveau, før du starter timelapse-optagelsen. Og så er der en monteringsarm i rustfrit stål og med kuglehoved til montering af timelapse-kameraet på et rør eller lignende.
Hvis du skal lave timelapse-optagelser over længere tid, så anbefales det, at du bruger denne forstærkningsplade under timelapse-kameraet, når vel at mærke, at timelapse-kameraet er monteret på denne monteringsarm. Under pladen så finder du et monteringssæt til montering af monteringsarmen. Og endelig så er der en hængelås og et kabel, så du kan sikre dit timelapse-kamera mod tyveri. Tokyo 3 Pro Plus er det nyeste og mest avancerede timelapse-kamera fra det franske firma Enlabs. Timelapse-kameraet henvender sig primært til optagelse af projekter over lang tid, fra nogle få dage til flere år. Kameraet har mange interessante og avancerede funktioner, der får Tokyo 3 Pro Plus til at skille sig ud blandt andre timelapse-kameraer. Tokyo 3 Pro Plus udmærker sig især ved at have 2 objektiver med 16 megapixels sensorer, som tilsammen kan skabe en 220 grader panoramaoptagelse. Fotos fra de 2 sensorer kan dels gemmes på et microSD-kort og uploades til server hos Enlabs via Wi-Fi eller 4G-netværk. På den webbaseret platform MyTaiKey flettes fotos fra henholdsvis den højre og venstre sensor sammen til en panoramaoptagelse. Tokyo 3 Pro Plus har justerbart solpanel og integreret batteri med høj kapacitet. Dette giver en sikker og stabil funktionalitet ved projekter over lang tid. Tokyo 3 Pro Plus har også integreret GPS, så kameraets placering altid er synlig. Dette er især vigtigt, hvis du har flere timelapse-kameraer. På bagsiden er timelapse-kameraet udstyret med et vandtæt strømstik. Dette bruges til at forbinde timelapse-kameraet til et eksternt solpanel, som kan give op til 3 gange mere energi. Der er en powerknap til at tænde og slukke for timelapse-kameraet med 60 sekunders tryk. Dernæst er der et micro-USB-stik til opladning af timelapse-kameraet. Bemærk venligst, at når dette bruges, så er stikket ikke vandtæt. Der er et slot til et microSD-kort til lagring af billeder på dit timelapse-kamera. Der er et slot til et microSIM-kort, hvis du ønsker at bruge 4G-netværket til at overføre billeder. Du kan også bruge Wi-Fi. Der er en udløserknap. Hvis du har klargjort en optagesekvens, så kan du starte den med et enkelt tryk og stoppe optagelsen med et tryk på 3 sekunder. I hjørnet er der en metalplade, hvor du kan sikre timelapse-kameraet med en wire og hængelås. Bunden af timelapse-kameraet har en standard kvarttom gevind, som kan bruges til f.eks. montering af en quick release plate. Tokyo 3 Pro Plus er designet til brug under alle vejrforhold og kan monteres stort set hvor som helst. Kameraet er IP66 klassificeret og designet til langvarig udendørs brug. Det er modstandsdygtigt over for både sand, sne og regn. Solpanelet kan roteres og tiltes for at opnå den bedste effekt. Begynd med at rotere solpanelet mod syd, hvis du er på den nordlige halvkugle, eller mod nord, hvis du er på den sydlige halvkugle. Lås rotationen ved at spænde de 3 skruer. Tilt herefter panelet i henhold til breddegraden på din position. I Danmark er dette 40 grader. Lås hældningen ved at spænde de 2 skruer i siderne af solpanelet. For at sikre den bedste effektivitet skal solpanelet rengøres med passende intervaller. Tokyo 3 Pro Plus kan leveres med et eksternt solpanel. Det kan levere op til 15 watt og forbindes til kameraet med et vandtæt stik. Dette er en god løsning, hvis placeringen af Tokyo 3 Pro Plus ikke giver energi nok fra solen. Lad os tage et nærmere kig på det eksterne solpanel. I kassen finder du lidt information om selve solpanelet og om hvordan det installeres. Her er også et monteringssæt. Og her er alt, hvad du skal bruge for at installere solpanelet på en nem og sikker måde. Og endelig så finder du selve solpanelet. Solpanelet fra Enlabs virker særdeles robust og velkonstrueret. Det har på bagsiden en fastgørelsesarm her i rustfri stål med kuglehoved, og sammen med det medfølgende fastgørelseskit, jamen så sikrer det en nem og sikker opsætning.
Lad os nu finde et godt sted og få lavet nogle timelapse-optagelser med dette kamera. For at sikre de bedste optagelser, er det afgørende at følge et par simple retningslinjer. For det første, placer kameraet vandret. Tagee laver panoramaoptagelser. Det er derfor vigtigt at placere kameraet fuldstændig vandret. Dette vil minimere forvrængning af billedet. Brug det medfølgende vatterpas, en app på din telefon eller som her et stativ med indbygget vatterpas. For det andet, hold afstand til objekter i forgrunden. For at undgå problemer med billedfletningen, skal du sikre dig, at der er mindst 5 meters afstand til objekter foran kameraet. Og for det tredje, optimer billedfletningen. Billedfletningen optimeres automatisk med de første 100 billeder af din optagelse. Lad derfor være med at starte optagelsen, før kameraet er installeret, og du har gode lysforhold. Lad være med at starte kameraet om natten eller i regnvejr. Derudover så er optagelsen med Tagee ganske simpelt. Start med at fjerne beskyttelseshætterne. Tænd derefter kameraet. Og åbn så mobilappen Tagee Remote. Med Tagee Remote kan du styre timelapse-kameraet. Efter login vil du se statusskærmen. Under serienummeret på dit timelapse-kamera kan du se versionsnummeret på det installerede firmware, hvor mange procent der er tilbage på batteriet, ledig plads på hukommelseskortet, og du kan starte og stoppe optagelsen. Det er også muligt at starte og stoppe optagelsen direkte på kameraet. Nedenfor er der 5 muligheder. Med den første kan du lave preview. Derefter kan du tjekke kompositionen af billedet, før du starter en sekvens. Med den anden mulighed kan du oprette en ny sekvens. Her kan du vælge mellem long-term timelapse, event timelapse og burst mode. Den første er long-term timelapse. Giv din timelapse et navn. Vælg derefter en startdato og slutdato, eller lad den være uendelig. Vælg det daglige starttidspunkt og sluttidspunkt for optagelsen, og hvilke ugedag du vil have kameraet til at optage. Vælg intervallet. I long-term timelapse kan det være mellem 30 sekunder og 12 timer. Billedformat. Vælg mellem DNG, JPEG eller begge. Opløsning. Vælg mellem small, medium og large. Vælg om du ønsker at sende billederne til serveren fra Nlapse, eller at gemme billederne på SD-kortet, eller begge. Du kan gemme både DNG og JPEG på SD-kortet, men du kan kun sende JPEG til serveren. DNG-filerne er større end JPEG-filerne og vil derfor kræve mere energi fra solpanelet at sende. Når du er tilfreds med indstillingerne, så tryk send. Du kan nu starte optagelsen i øverste højre hjørne på statusskærmen eller direkte på timelapse-kameraet. Den anden mulighed er at oprette en event timelapse. Varigheden af en event timelapse er op til 24 timer, og intervallet er mellem 5 sekunder og 45 sekunder. Du kan tage mellem 100 og 6000 billeder. Her kan du ikke ændre billedformatet eller opløsningen, og du kan ikke sende billederne til serveren. Billederne gemmes på SD-kortet, og du kan senere uploade dem manuelt til serveren. Den tredje mulighed er burst mode. Her kan du kun indstille varigheden op til 3 timer, og intervallet er her mellem 5 sekunder og 45 sekunder. Med burst mode
kan du kun tage mellem 100 og 200 billeder, men her kan du vælge mellem 3 forskellige opløsninger, og du har mulighed for at sende billederne til serveren. Med den tredje mulighed på statusskærmen kan du konfigurere forbindelsen til serveren. Vælg mellem 4G-netværk og Wi-Fi. Med den fjerde mulighed kan du vælge, hvordan du uploader billederne til serveren. Den første mulighed her er Normal Mode. Her vil billederne blive sendt, når en vis tærskel er nået, mellem 1 og 100 billeder. Den anden mulighed er Minimal Mode. Denne tilstand bruger kun en lille mængde batteristrøm. Her forbindes kameraet kun til internettet en gang om dagen og sender kun det sidst optaget billede. Den tredje mulighed er Sample Mode. Her vil et enkelt billede blive sendt, når en vis tærskel er nået, mellem 1 og 100 billeder. Med den femte mulighed på statusskærmen har du adgang til avancerede indstillinger. Her kan du se batterispændingen, spænding fra solpanelet og kameraets temperatur. Du har også mulighed for at ændre nogle indstillinger. Du kan slå Always On-funktionen til eller fra. Denne funktion gør det muligt at vække kameraet til enhver tid. Den næste funktion er GPS Mode. Her kan du tænde for GPS'en og vælge mellem 3 forskellige tilstande: Location, Security og Echo. Den sidste funktion er Adaptive Interval. Denne funktion gør det muligt for kameraet automatisk at ændre optageintervallet i henhold til kameraets batteriniveau. Under indstillingerne har du mulighed for at formatere SD-kortet, og du kan opgradere firmwaren enten med et SD-kort eller direkte fra internettet. Jeg er nu kommet tilbage i min campervan igen og klar til at redigere nogle timelapse optagelser på den webbaserede platform MyTaiki. MyTaiki er en webbaseret platform til redigering af timelapse optagelser. Det kan også bruges til styring af timelapse kameraet, til opsætning af en ny sekvens og meget mere. Efter login vil du se sekvenser, der er igangsat eller som allerede er optaget. Tryk på afspillingsikonet på en af sekvenserne, og du vil se et 220-grader panoramabillede, hvor billederne fra henholdsvis den venstre og højre sensor er sat sammen. En af de mest interessante funktioner her er før og efter billedet. Indstil datoen for før billedet og datoen for efter billedet. Du kan derefter swipe mellem de to billeder. En anden interessant funktion her er selvfølgelig afspilning af timelapse-optagelsen. I øverste højre hjørne kan du downloade det pågældende billede eller timelapse-optagelsen. Du kan oprette links til billederne eller timelapse-optagelsen. Du kan ændre opløsningen, og du kan ændre visningen til fuld skærm. Under Point of Views kan du også redigere timelapsen. Du kan opsætte et filter efter tid og dato, og du kan tilføje nogle AI-filtre. Du kan for eksempel fjerne nat- og skummingsbilleder, og du kan vælge at vise de snedækkede eller snefrie billeder. Du kan vælge et start- og slutområde for timelapsen, og derefter generere et preview af timelapsen. Du kan vælge automatisk at opdatere timelapsen hver nat, hvis du har et gangværende projekt. Du kan også fjerne valgmærket eller tilføje dit eget. Hvis du ønsker at gemme indstillingerne, så tryk Save i bunden af siden. Timelapse-billedet har 2 tilstande, manuel og automatisk. I den manuelle tilstand har du de fleste valgmuligheder. Her vil jeg bruge det nuværende udvalg af billeder. Min erfaring er, at en let smoothing til short-term timelapse giver det bedste resultat. Hvis du optager long-term timelapses, kan du prøve med medium eller endda høj smoothing. Picture Enhancement foretrækker jeg at lade stå i off-positionen. Efter min smag skaber den en meget hård og unaturlig kontrast i timelapsen. Anti-flicker aktiverer jeg normalt.
Stabilisering lader jeg stå i off. Min erfaring indtil videre er, at denne funktion kan skabe bevægelser i timelapsen, selvom kameraet har stået helt stille. Hvor godt det fungerer med et kamera, der bevæger sig på en mast i hård vind, har jeg ikke haft mulighed for at teste. Relighting er hovedsageligt interessant for projekter over lang tid, men det begrænser opløsningen til 4K. Denne funktion forsøger at matche lysforholdene i timelapsen. For timelapse over kort tid lader denne funktion være slået fra for at få den højere opløsning af timelapsen. Endelig kan du vælge varigheden af timelapsen, navnet, opløsning og eksportformatet. Når timelapsen er færdig, modtager du en notifikation, og du kan finde timelapsen under Exports. Under My Cameras kan du kontrollere status og indstillinger for dine kameraer, der optager. Her kan du se strømtilstand, batteriniveau, tid og dato for det sidst uploadede billede, netværksforbindelse, plads tilbage på SD-kortet i kameraet, tid og dato for sidste forbindelse, og du kan se at downloade et videosnapshot. Her kan du også tilføje en sekvens til et af de tilsluttede kameraer, som kører en long-term timelapse, enten en burst eller en event timelapse. Du kan også konfigurere kameraerne og ændre de avancerede indstillinger. Du kan angive en handling, der skal udføres af et kamera, når det vågner. Du kan oprette 1 minuts livestream video for enten venstre eller højre sensor på et timelapse kamera. Endelig kan du ændre de allerede kørende sekvenser. Dette var nogle af hovedfunktionerne på MyTaiki-platformen til at skabe timelapses. MyTaiki tilbyder også en masse avancerede værktøjer til projektovervågning og dataanalyse. Enlabs tilbyder 5 forskellige abonnementer til MyTaiki-platformen. Der er en gratis, men meget begrænset version. Denne version giver dig mulighed for at teste MyTaiki-platformen. Der er en storytelling-version. Den er perfekt, hvis dit fokus er på timelapse-produktion. Der findes en reporting-version til projektovervågning og dataanalyse. Der findes en unlimited-version, som er perfekt, hvis du både vil have værktøjer til timelapse-produktion, projektovervågning og dataanalyse. Endelig er der en enterprise-version, hvor MyTaiki-platformen tilpasses efter dine behov. Priserne på de forskellige versioner afhænger af, om du vælger et månedligt abonnement eller et årsabonnement. Taiki 3 Pro Plus er et godt valg for selv professionelle fotografer til at skabe flotte timelapse videoer af f.eks. byggeprojekter over lang tid. Taiki 3 Pro Plus er meget brugervenligt og er uden tvivl det mest interessante timelapse-kamera på markedet. Kameraet er let at sætte op, og den tilknyttede software er nem at bruge, selvom det indeholder mange avancerede funktioner. Taiki 3 Pro Plus er billigere end de mere traditionelle timelapse-systemer med professionelle kameraer, men giver selvfølgelig heller ikke samme kvalitet og fleksibilitet som dyre kameraer med uskiftelige objektiver. Men for mange byggeprojekter over længere tid, så er kvaliteten af Taiki 3 Pro Plus ofte fuldt tilstrækkelig. Har du brug for panoramaoptagelser af dit projekt,
og avancerede softwarefunktioner til editering af timelapse optagelser, ja, så er Taqi 3 Pro Plus formentlig det rigtige valg.